navn. Stand om det der pøs op. Nej, giv mig killet, jeg gik så meget. I tried so hard, but fell so low. Jeg stod ikke engang med noget så langt. Wow, det hele. Hele klæren. Med blæren. Og skæren. Ulrik, kan du flere kills end mig? Der er to tilbage. Der er der, der er dine to kills. Nej, GG, Ulrik. GG. Tre syge hoved OP mennesker lige. I'm too fast. Hvordan er jeg fucking